Hej, velkommen til endnu en video. I dag skal vi nemlig... prøv lige. I dag... altså, det kan du lige ned ud, fordi jeg vil gerne teste noget. Men det er den her. Jamen, det er nej, Mathias. Ja, tak. I dag skal vi lege en sjov leg, vi har fundet på. Det er sådan, hvor en har et kamera. Desværre kunne vi ikke sådan finde et kamera, sådan den anden kunne filme. Der er en med en pistol lige her. Der har et lys på, og så gælder det for den person at finde den anden. Den anden har et lysvær, som der skal gemme sig og eliminere modstanderen med pistolen. For søden. Sådan. Og pistolen der skyder lysværdet. Ja, lysvær. Personen. Jeg starter. Her, tag kameraet. Det kan jo helt gå galt nu. Undskyld, men lyset kommer til at gå af. Husk at sådan komme hen til mig. Okay. Jeg går ind og tæller til 10 den her gang. Skynder. Stop. Det var så den runde, jeg døde sådan der. Ja, det er den runde, vi gør den klar. I kender reglerne. Okay, runde 2 er lige begyndt. Jeg ved ikke, hvor jeg går hen. Hey, jeg ved, hvor jeg går hen. Jeg går. Fuck, jeg har ikke mere tid. Ja. Okay. Ja. Jeg ved ikke, hvor han er. Han er derovre. Sneak op på ham. Jeg hører something. Jeg hører something. Gå væk. Hasta la vista. Ja. Ej, hvor skud det ryger. Det her er skud. Okay, det var runde 2. Jamen, hvor det er ingen, du stopper den. Ja. Det jeg hørte var... Vi spiller bare lige 5 runder, så det Jeg hørte 3 det runder. inden her, og synes jeg, så jeg tænkte, det er nu, baby, kom. Det kunne igennem her, men det er herovre. Og så... Ja. I heard something. Har I hørt? Nå, men I kender reglerne. Hey, stop. Lys, stop. Hallo. Nå, men I kender reglerne. Jeg tænker mig at kende mig her. I heard something. Enemy spotted! Scheiße! Hey, hvor jeg skulle have gået. Gækker, du kan komme noget. Jamen, jeg skulle dø. Nej, jeg ramte dig. Ramte dig altså. Nej, men hvorfor lå du bare den her? Jamen det var Du skal da holde den. Jeg kan ikke holde sådan her. Jo, du kan. Det gjorde jeg. Hvorfor holdt du ikke, din creepy mand? Nå, men runde... var det ikke 4? Jo, runde 4 begynder vi med lige om lidt. Hvor? Jeg ser det ikke. Nå, der. Ej, den svære nå, Mathias. Jeg tog kameralinsen op. Jeg på mig af den. Altså ikke på dig. Og der er ingen kunne komme på med.
Jamen, den har jeg allerede puttet ned. Du skal reload den der. Okay? Du går ind og tæl. Gå ind og tæl nu. Hasta la vista. Okay, han er begyndt at tælle. Nu finder jeg et sted. Jeg ved virkelig ikke, hvor jeg skal sådan gå hen. Men jeg tænker, jeg tager et sted. Nej, jeg løber. Stop, videre. Du kan ikke engang. Ingen må tage ud. Jeg laver den lyd. Vi har et grejt weapon. Eller opteren. For rederi imod et imperiet af freak. Der er reload! Du skal reload! Hvad? Død. Nu skal vi finde skuddet igen. Hvor var du med? Hold den lige her, skud. Men hvor var du? Jeg havde ikke nok tid, så jeg løbte over på badeværelset, altså herover. Jamen, det var Og så fulgte jeg bare med, og så gjorde det her. Så nu fik jeg attention, så jeg sådan prøver at filme så godt jeg kan. Jamen, det var den, jeg hørte bare så. Det her, jeg hørte det godt. Jeg hørte bare. Og det der, du sendte lytter. Nej, det er om bagved mig. Det var mig, vi var. Jeg tror ikke, at gå hen over hjørnet. Nå, men det sidste runde 5, og der skal jeg være skyder. Det er 5 epic runde 5 begyndt, okay? Jedi siger hvad? Nej. Hvad sagde de op? Nej. Jeg kunne ikke opfilme. Men det kunne på dit lys. Jeg kunne ikke filme, hvor jeg hele kom til at gå til at lukke for den. Nej, det tror jeg. det hjælper ikke så meget. Nå, men giv mig den der. Giv mig. Tag lige pistolen. Og tag det her skud. Jeg tager lige sværet. Må jeg have se noget? Okay, så tænd lyset. Vi gør det bare herinde. Men kan du ikke gøre lys? Gå på det her grønne nu op i hjørnet. Nå, men prøv lige vent. Ja, det var så videoen. Det var meget sjovt. Hasta la vista. Stop i. Prøv at gøre Film. Nej, hvad har han nu gjort? Nej. Nå, men jeg håber ikke, I ser den samme sorte linje nede i bunden, som der går meget op. Men det var videoen for i dag. Det var meget sjovt. Jeg har nemlig ikke sådan lavet nogle videoer sådan i lang tid. Det var min shoutout til min lillebror. Det var ham, der kom med ideen. Og noget, jeg godt vil sige. Jeg bruger på min turbo til at lave videoer hver eneste dag. Det kommer jeg ikke til. Jeg kommer til at få det. Jeg når det. Hver fredag kommer der en. Hver fredag. Nej, for dig. Nu kan jeg ikke alligevel. Vi ses ind i mørket. Nej. Wow, chill. Jeg har hænderne op. Jeg har hænderne op. Fuck. Hænderne op, jeg skal se dem. Du er nemlig blind, så du kan ikke se det. Vent, nej, så må du skyde mig. Nej, chill.